Kom og oplev en storslået musical med Saigon under åben himmel i Hylddalen i Maribo fra den 4. til den 13. august. En rørende og medrivende kærlighedshistorie mellem en amerikansk soldat og en vietnamesisk pige, skrevet af forfatterne bag Le Miserable. Køb billetter i Vinhuset i Maribo eller online via billetnet.dk.